Olapaka we ka we. Olapaka we. Kæft, hvor er det trist vejr, mand. Nå, jeg er på vej hjem. Jeg ved ikke engang, om jeg har sagt hej til jer endnu. Hej vloggen. Jeg har fået redigeret og alt muligt. Bare slappet af. Vågen stille og roligt. Lige nu der er jeg på vej hjem til min mor. For hun har fødselsdag i dag. Jeg tror ikke hun, eller det ved jeg, hun holder ikke fødselsdag i dag. Sådan noget stort, men ja, tager bare lige hjem der og lige ønsker hende tillykke og sådan noget, og har en gave og nogle pjat. Men ja, det er det, vi skal nu. Kom jeg bussen og lige gå det sidste stykke, så er jeg hjemme, som sagt. Yes. Min mor burde ikke være hjemme endnu, så jeg kan lige nå hjem og ja, ved ikke. Jeg har ikke noget, jeg skal gøre klar. Men yes, jeg vender tilbage, når der sker noget spændende. Så om der nogensinde gør det. Så er jeg kommet hjem. Jeg sidder lige og bare stener lidt. Ser lidt YouTube og sådan noget. Og ja, sidder bare herinde på værelset og nyder stilheden egentlig. Spiller lidt mundharmonika. Og jeg håber lidt på det, bare for grinerens skyld. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal lave i dag. Vi finder ud af det, mand. Vi finder ud af det. Det er stille og roligt i dag. Vi er ikke noget rigtigt på programmet. Det er weekend. Overhovedet ikke i virkeligheden, men for mig er det weekend lige nu. Jeg slapper af. Jeg glemte helt, at jeg har fået de her kasser her med nye chips i igen. Jeg ved ikke, om jeg må vise de her chips, om de overhovedet er kommet på markedet nu. Jeg ved bare, jeg har fået en masse af dem. Krødrede franske kartofler. Nu håber jeg ikke, at jeg får ballade for at vise dem her. De smager sgu meget godt. Jeg er med de der snack chips, hvis I kender dem. De er sådan lidt mere hårde, men dem her, de smager sgu da bare godt. Dem skal jeg sgu nok få spist op. Jeg har bare for lidt til et stykke tid, som man kan se her. Klokken den er 20 minutter i 10 lige nu, og jeg vil gå i seng. Så jeg kommer til at sidde op hele natten. I morgen, der skulle vi ikke rigtig noget, men der er måske noget mødeagtigt noget, jeg skal til. Ind i Odense, så det finder jeg ud af. Men ja, her de sidste par dage der, jeg ved sgu ikke rigtig, jeg ved sgu ikke, om det er vejret, der gør mig sådan halvdeprimeret, eller hvad det er. Men jeg håber, I snart ser med. Vi ses i morgen, hvor jeg skal ind til Odense det igen. Se om vi kan få lavet et eller andet end bare at tage fra sted til sted hele tiden. Men tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej.